Så jeg havde læst erhvervsøkonomi, da jeg kom galt af sted. Det havde jeg en helt klar forventning om, at jeg kom ikke lige tilbage at gå sammen med dem, jeg gik på hold med der. Men dem, der gik året efter, dem var jeg med. Altså, det var jo bare lige et spørgsmål om, måske 14 dage, måske en måned, ikke? Så var vi på den igen, ikke? Der blev jeg klogere. Der var en masse ting, som jeg ikke kunne, eller som jeg skulle have noget mere hjælp til. Bare jeg sad derhjemme og læste i en bog. Hvis jeg så dagen efter skulle lige genoptage den, så skulle jeg læse 2 sider tilbage for lige at fange, okay, hvor var det lige, jeg var henne i forløbet, ikke? Fordi jeg kunne ikke selv lige, jeg kunne ikke selv få startet op på den igen. Og så var der også meget med, altså nogle af de her kognitive udfordringer, jeg havde fået, ikke? Det udmyndte sig meget i, at jeg kunne ikke for eksempel sidde og koncentrere mig, hvis der var nogen, der snakkede et andet sted og sådan noget. Min abstraktionsevne var problematisk, og min hukommelse og koncentrationen også, var også et problem. Det lukkede tingene ud og sådan noget. Så det var meget de kognitive ting, jeg havde problemer med.